Der er flere fordele med stove i forhold til almindelige pander. Den vigtigste er nok, at den holder temperaturen i modsætning til en almindelig pande, som når man tænder for den på et eller andet 7 eller 9 eller et andet, så bliver den ved at blive varmere og varmere og varmere. Og jeg vil godt lige prøve at demonstrere det her med nogle forsøg. Først så bruger vi stove som almindelig komfur med almindelig kogerej på og skruer op på 9 for at få varme panden op. Og det sker også. Det her det går hurtigere, end det gør i virkeligheden. Men efter cirka et minut, så når den op over 250 grader. Og er jeg ikke slukket for det, så er det fortsat op i temperatur, og havde det været olie i, så kunne det have sat ild til det og sådan noget. I modsætning til, så bruger jeg stove med temperaturstyring. 180 grader, det er en fin temperatur at stege på. Og der skruer jeg også op på panden, og man kan se den gule effekt, den er helt tændt. Og så kommer temperaturen op og nærmer sig de 180 grader. Så skruer stove ned for effekten og sørger for, at temperaturen den holder sig konstant på 180 grader. Og hvis jeg skal prøve at illustrere det helt simpelt, så tænder jeg begge de her to pander på 9, og den ene stove, den sætter jeg til at styre temperaturen til 165 grader. Og det går nogenlunde lige jævnt med at varme. Den ene pande den varmer lidt mere i midten, og stoven den varmer relativt jævnt, men det er ikke det, der er vigtigst. Det, der er vigtigst, er at man ser allerede nu, efter lidt over et minut, der begynder smøret at branke og ryge og blive sort. Og stove, den er stadigvæk tændt. Det kan man ikke se, men det er fordi, det er vand, der holder op med at koge. Og den har samme temperatur, som den hele tiden har haft. Og den dufter af nødder og brunt og karamelt og lækkert. Og den, der bliver fast effekt, den er jo helt brændt på. 165 grader, den er brun og lækker. Nu viste jeg et forsøg, hvor jeg stik smør i henholdsvis en almindelig pande og i en stove. Og selvom det er lidt et tænkt eksempel, fordi det gør man jo ikke så tit op, og så bare lader det stå og blive varmere og varmere og varmere, så viser det faktisk meget godt, hvordan det også virker på almindelig mad. At når man har stegt et eller andet, så tør det ud, og så bliver det varmere, der er ikke noget væske til at holde temperaturen ned på panden, og det bliver varmt. Og der er stove, den holder temperaturen jævn, og det gør det stikker ikke af, og din brune, den bliver jævn og fin i lang tid.